Jeg hedder Peter og har skrevet bogen her, Forbilledlig Uperfekt, og glæder mig til at besøge Café Nærvær på Menighedscamp for at snakke med jer om noget af indholdet i den her bog. Det skulle du tage at komme til af 3 grunde. For det første, fordi vi har godt af at besinde os på det kulturelle skifte, som er sket fra en jantelovskultur, hvor man ikke skulle tro, man var noget, til en perfekthedskultur, hvor der ikke er nogen grænser for alt det, vi er og bør være. Hvad er det for et skifte? Få sprog for det, og hvad det er, det har gjort ved os. Det var den første grund. Den anden grund er, at du skulle tage at komme, for at vi i fællesskab kan tale om det med, hvad det er, der gør et forbillede sundt. Så vi både er opmærksom på, hvad er det for forbilleder, vi selv har, men også, hvem det er, vi skal våge og indse, at vi er forbilleder for, og turde stille os til rådighed som det. Og så for det tredje, så håber jeg, at du kommer, så vi i fællesskab kan prøve at sænke skuldrene en gang, midt i alle de her perfektionskrav, og opdage, at mindre end perfekt kan være rigtig, rigtig godt og livgivende. Bliv opmærksom på, hvordan evangeliet sætter os fri til et liv, som har noget at tilbyde. Ikke bare til os selv, men også den kultur, vi er omgivet af og selv er en del af. Jeg håber, at vi ses på Café Nærvær. Jeg kommer. Hej.